alle sammen. I dag skal jeg lave sådan et her beatsæt. Jeg har lavet sådan noget her med ikke beats, eller hvad, så perler. Og det var det her. Det tog rigtig lang tid, men nu skal jeg lave den her. Så ja. Lige kigge lidt tættere på. Så sådan her ser det ud, og nu skal vi bare åbne den op. Den er rigtig sød, så jeg håber, den ser ligesom sådan her ud. Så ja, nu skal vi bare åbne det. Okay, så det som der er i det her stykke plastik var det som der var foran, og så de her beads, som jeg tror jeg skal bruge. Så flot. Og så er der vist det her. Jeg skal putte det her på. Og så håber jeg vel, at det kommer til at se sådan her. Altså med den her, der vidste jeg, hvorfor nogle farver jeg skulle putte på. Fordi at på pakken, der står der sådan her. Synes jeg, på farverne, så jeg vidste, jeg skal lige hente den. Så er den, ja, den har vel nede på gulvet, så jeg skulle hente den. Men ellers også bare gå i gang med den her, så jeg tænker nok, at jeg starter sådan måske. Jeg skal kigge den her til at se efter. Lad os gå tilbage til der. Noget som jeg kan se er der øjne. Nok måske det nemmeste. Og et stykke af hagen. Et stykke af hagen. Så lad os bare gå i gang. Så det jeg så gør med den her, er, at jeg tager den her bin her, og så tager den af. Og se på den. Nå. Og så starter jeg at bare sådan. Sådan. En klisterik. Klisterik kan blive lidt. OMG, klister, kom der. No. Okay, så da jeg fik det. Så der var sådan noget her klister på, som der så kom af, men nu skal det vist virke. Så bare, man godt, jeg havde sådan noget. Og så der. Bum. Så er den på, så cute. Og så skal jeg bare gøre det mange flere gange. Så ja, tid til at bare gøre det. Der klister noget kommer af den her hele tiden. Så hvis det nok. Sput den der.
så har jeg 2 på. Der kommer til sikkert til at tage lang tid. Så jeg kommer tilbage, når jeg er færdig med øjnene. Så er jeg tilbage med øjnene færdige. Og de er noget mega søde, men ja, jeg har stadigvæk en masse brune. Og jeg tror, hvis det er til hanen, jeg ved ikke helt, det ligger sådan her og muligt. Det er mit orange, men jeg hvis du så kigger her, så er der står sådan noget ved hanen. Så det skal vi gå i gang. Så hvis jeg nu tager den, så er det lige så lige der. Så er den han sikkert 1% færdig af 100. Og ja, med sådan det hele af den brune, så er den nok 50% færdig ud af 100. Så ja, jeg putter bare de her roligt på. Og ja, det er meget fint. Altså på læsning, hvis man kigger godt efter på det her bane, hvis man kigger godt efter det brune, så lige det Smarties. Er jeg gået lidt forkert i her eller har jeg ret? Så ja, jeg er gået halvvejs færdig med den her hale her. Jeg tror, det kommer til at blive en lang dag. Det er altså... Hvor blev det? Flot, jeg har mistet limen. Flot, det kan jeg faktisk ikke bruge. Nej. Okay, jeg fandt det igen. Men ja. Jeg ved ikke helt om den... Altså, der kommer til at tage en lang tid, fordi den har tog sådan en times tid. Og den her med mere detaljer, det vil jeg ikke engang svare på. Har du lige set dem her? Så har du lige set, hvor mange grunde der er. Det kommer jeg aldrig sådan til at blive færdig med. Men ja, måske bliver jeg færdig med den, og måske bliver jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men jeg er officielt blevet færdig med hagen. Og hvis jeg ikke så forkert, ja, så er der ikke flere brune tilbage, men så mange flere brune, så jeg tror, der er ekstra. Men ja. Og så tror jeg, hvis det bare går til den anden letteste, eller hvad man kan sige. Eller ja, anden lettelse, og det er ved de fra kaktuserne og bladene. Og det er så med den her mørkegrøn. Jeg tænker nok, at det her ikke den samme farvegrund? Nej, det er lysegrøn. Men det her, det er en mørkegrøn, og den skal vi så bruge nu. Og ja, til her. Skal se her. Men ja. Nu starter vi vel bare med at gøre det her. Kommer tilbage, når jeg sådan har lavet bladet færdigt, og så kan jeg lave kaktus. Så vel. Så er jeg færdig med den her blad, og nu skal jeg til kaktusen.
tror, at baggrunden vil se meget mere flot ud end uden. Altså, prøv at se der. Meget stor difference. Hvad så kaktusen? Jeg synes, I ser bedst ud, og det er nemmere, hvad I siger, fordi jeg kommer lige til at tage den. Hvis jeg siger, at jeg kan bedre lide den nu, så at, ja, så spoler jeg bare lige, at lige nu, jeg tager den på, selvfølgelig. Og ja, så hvis I ikke kunne lide det, og jeg godt vil have, at jeg ikke putter den på, så kommer det ikke til at ske. Men også kunne det godt ske. Så kan det nu ske. Så jeg aldrig nu, sådan det vil ske. Nå. Jeg så noget her. De falder af. Nej, de falder af. Nej. Nej. Men jeg er nået halvvejs. Jeg kan ikke falde af mere, men jeg er nået halvvejs, eller der tror jeg i hvert fald. Ja. Jeg tror bare, jeg laver lige kaktusen, og jeg har lige set noget, der er mere blad. Så jeg laver lige kaktusen og det sidste blad, så vi ses der. Så vi ses der. Så jeg er officielt blevet færdig med mørkegrøn. Se der, jeg er færdig, der er jeg færdig, og der er jeg færdig. Og der kommer virkelig ikke mange ekstra, ligesom den brune. Se, det er så meget ekstra der, og det er så meget ekstra som for den brune. Virkelig ikke meget ekstra, men se, allerede godt progress vi er til. Jeg tror, at den nemmeste nu er sikkert den gule. Jeg tænker, den gule, hvad taler du om med den gule? Den her gule. Eller den mere guld? Den er mere guld. For mig er den mere gul, men for jer er det sikkert mere guld. Men se, det skal være på den her orange tier. Lidt der på det orange, så lad os vel bare gå i gang. Og hvis det her tager alt for lang tid, som det sikkert gør, så gør jeg sikkert en transition igen, eller hvad det hedder. Så lad os lige gå i gang. Så jeg tænker måske starte lige her ved numsten, eller hvad man kan kalde det, halvdelen. Så lad os bare gå i gang. Så er jeg officielt færdig med numsen. Og mere nemmere. Og jeg tror, det er bedre, hvis jeg bare laver sådan en kæmpe transition. Så ja. Så vi er snart færdige med det orange. Sikkert også det grønne, fordi de to ting kommer til at tage lang tid, men vi ses vel. Og så er jeg tilbage med kun det gule. Det er mega cute. Men som jeg lige har set
igen og igen, der er nok de mindste leftovers af det. Gå ned på at se. Kun 2 af det her og det her. Seriously, og nu skal jeg gå til det grønne. Nu så skal jeg over det hele her. Nu skal jeg over det hele her. Så nu skal jeg over det hele her. Og så stop. Så jeg også skal over det hele her. Jeg tror, der kommer ingen leftovers her. Eller så skal det fandme være 1. Eller 0. Nå. Tror jeg ikke overhovedet, jeg skal se mig gøre struggle med den sidste farve. Men jeg kommer i hvert fald igen til den sidste bean. Den sidste af dem her, eller hvad det hedder. Så vi ses vel der. Så farvel. Og vi ses. Så er jeg tilbage, og det er jo godt sign, for at jeg er snart færdig. Lige der. Lige der. Og jeg har lidt under mit leftovers. Der er kun 1, men den er også fortjent, fordi jeg holdt op, og det tog lang tid. Og så den her. Og bum, jeg er endelig færdig. Prøv at se, hvor sød den er. Men jeg er endelig blevet færdig, og håber, I kunne lide den her video. Og ja, hvis I godt kunne tænke jer mere sådan noget her, så bare sige det. Men så vil jeg bare sige bye bye, og vi ses i næste video.